Så Basse, så er vi på tur igen, hva'? Ja. Og hvad er det, vi skal opfange nu? Makreller. Makreller. Fordi de er nemlig kommet ind nu, ikke? Ja. Men først så skal vi lige om at ja måske. Det kan godt være, at de ikke kommer ind i aften. Nu ser vi, ikke? Nu skal vi lige om at hente Christian, ikke? Ja. Ja. Jeg vil leve, jeg vil dø. Christian, det er ham far, han fisker med i Sverige, ikke? Ja. Ja. Men inden da, hvor var det, vi var henne sidste gang at fiske? Altså sidste gang. Ja. Hornfisk. Nej. Hvor var det, du var henne og fiske der? Hvor var det, vi var henne sammen med Johnny? Johnny. Ude at fiske havørred. Det er nemlig rigtigt. Vi var oppe og fiske havørred oppe i Karbo, ikke? Vi skulle have fanget en havørred, som vi ikke kunne fange i Maja Fjord, ikke? Men så fangede jeg en, og så fik jeg en stor guldmønt. Det er rigtigt. Så fik du nemlig en 20'er, fordi du fangede en stor havørred, ikke? Så man lige sådan her hjemme. Og så skubber man den op af lilen. Deroppe og hænge. Og så tager man en lille på. Ja, og det samme. Hvorfor skal der så mange på? Fordi du skal fange en stor havørred. Sætter du fingrene op den der. Sådan, og slår den her over. Er du klar, når jeg siger slip, så slipper du fingeren. Er du klar? Slip. Sådan. Ikke længere op længere. Ikke længere op, Basse. Ikke længere ind. Nej, hvad sker der nu? Okay. Basse, du har fanget en havørred. Way. Sådan, ven. Så lykkes det for dig. Hey. Bare får jeg en stor guldmønt. Ja. Sådan. Så har vi fanget en bagade, og så har vi fanget... Og så har vi fanget... Vi har både fanget en bagade, og hvad mere, far? Og en krabs. Og en krabs. Og en hvad havørred. mere? Og en havørred. Nej. Det her det er en junior havørred. Ja. Og hvad er det, du hedder? Elias. Emil? Elias. Hvor stor var den? Ja, det skal vi så lige have til. Den er 2,10 meter. 2 meter 10. Nej, den er... Altså, den er 52. 52? Og det er igen. Vil du have den der, Basse? Hvor var det, vi var henne sammen med Johnny? Johnny. Ude at fiske havørred. Det er nemlig rigtigt. Vi var oppe og fiske havørred oppe i Karbo, ikke? Vi skulle have fanget en havørred, som vi ikke kunne fange i Maja Fjord, ikke? Men så fangede jeg en, og så fik jeg en stor guldmønt. Det er rigtigt. Så fik du nemlig en 20'er, fordi du fangede en stor havørred, ikke? Ja, og så... På 52 cm. så Og den kan I faktisk se lige her. Den kommer lige her, ikke også? Hvor du sidder med den og har den på krogen, ikke? Og der havde du nemlig Johnny med ude, fordi han skulle lære dig at fiske med orm, ikke? Ja. Og det gik faktisk rigtig godt. Ja. Ja. Men nu vil vi køre ind til Christian, og så vil vi måske skifte bil, og så vil vi køre op til vestkysten og fange en makrel. Ja. Ikke? Ja. Nu går du først. Skal jeg lige holde den der? Og skal jeg lige gå foran dig, hvis det er, du lige falder? Du skal passe på, der er sådan et fint sand her på. Hvad skal du fiske med, Elias? Jeg skal fiske. Prøv at åbne din boks dernede. Hvad tror du skal fiske med? Den her. Sådan en der? Ja. Og du holder den lige lidt tæt på. Hvad har du ellers så gode sager dernede i? Og så har jeg
Jeg tror den her. Den der? Ja. Den er også fin. Ja, den er lækker, den der. Ja. Kig lige her. Det er meget vigtigt, at den der med linen, den peger opad. Fordi ellers så smutter linen for den. Så prøv at kaste nu her, hvordan den sidder deroppe. Så giver du lige et ordentligt vip ud af. Ah, det er godt, Melias. Jeg ved slet ikke, om man kan fange dem der. Vi har hvor er den? Ude i vandet. Den er stor, den her. Løft stangen, løft stangen, løft stangen. Løft stangen, løft stangen. Stop, stop. Så har vi fanget en makrel. En mere. Det er